altså, vi vil godt lave en ny videokanal. Og ja, jeg hedder Jasmin. Jeg hedder Karina. Ja, og så ville vi bare spørge, om I ikke vil sidde og måske like videoen. Kommentere bag, synes måske vi skal hedde, altså det behøver ikke at være navn, altså Jasmin eller Karina, men måske ligesom girl power eller et eller andet, whatever. Hvad vil du sige? Ja. Jeg skal sige det altså. Som Jasmin lige sagde, det behøver ikke være noget navn, det kan også være girl power, sommerhus. Altså, det kan være alting, det kan bare ikke, altså jeg vil bare ikke noget fjollet. Nej, og vi gider ikke have nogle dumme kommentarer. Nej, heller ikke noget, der er klamt eller ulækkert. Nej. Hvad vil jeg sige? Jo, det kan jeg sgu ikke huske. Men like den her video, fordi så kan vi få nogle hvis vi får 20 likes. Ja, vi skal snakke vores fælde om det. Vi mere end 20, meget gerne. Nej, 500 måske. Ej. Jeg kender der har over 500. Ja, det snakker vi ikke om. Jo, og det vil jeg så sige. Altså, jeg har lige haft. Og jeg vil lige sige, vi er bedste venner. Mere end bedste venner. Og altså, lige nu er vi i sommerhus. Sommerhus in the house. Og måske i morgen, altså, I ved ikke, hvornår det er for jer, men i morgen for os vil vi måske lave en video udenfor, hvor vi laver alt muligt. Fjoller rundt, lave sjov. Jeg vil bare lige sige, altså hvis det er noget, altså måske senere på dagen kunne vi måske lave en roomtur sommerhuset for eksempel, sådan en slags sommerhus roomtur. Ja, i aften måske. Ja. Det er på hvor mørkt det er blevet. Ja. Vi skal også spille og måske, ja, det er en på. Men, og nu har de det at sige igen. Og der kommer måske også senere på, mens mig og hende stadig har kontakt med, at vi måske laver en gymnastikvideo. Hvem ved aldrig? Vi kommer til at lave mange videoer, men den bor nok sammen, fordi hun bor i Næstved, og jeg bor i Ringsted. Ja. Så det er sådan lidt langt, så det kan godt være lang tid, men det ved I jo selvfølgelig ikke noget om. Men det kan være 100 år før vi er færdige. Men jeg 100 år, 111 eller 113. Men kommer lige om lidt. Vi kommer nu. Vi bliver nødt til at løbe nu, men vi laver en weekend, og vi er færdige. Farvel.